Nej, jeg tror ikke på, at vi kommer igen herned til jorden. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg simpelthen ikke på. Når man dør, så formuler man, at så er det valgt forbi. Jeg tror på spøgelser, og alligevel, jeg har ikke set et spøgelse, så jeg kan jo ikke sige, at jeg tror på det videnskaben. Den kræver, at det har jeg erfaret, det kan jeg se, og så er det der. Ja, det er jo et godt spørgsmål. Selvfølgelig har man tænkt over det, men jeg tror bare, at det er ikke væk. Jeg tror som sagt, at der er en bevidsthed, der altid overlever. Altså, jeg tror ikke, der sker noget. Bestemt ikke. Fordi jeg tror ikke, vi har et ekstra liv. Jeg tror ikke, vi har et sjæleliv. Jeg tror, når du dør, så ryger du i jorden og bliver brændt, og så er dit liv på jorden slut. Jeg tror, der sker det, at det er vores ånd kommer hjem til Gud. Nej, det tror jeg ikke på. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Og det gør jeg, fordi at vi har en krop, som skifter sine celler ud flere gange i løbet af vores liv. Så det menneske, vi er, når vi bliver født, er faktisk ikke det menneske, der dør. Det er ikke de samme celler. Jamen, altså, i og med, at jeg slet ikke tror på, at der er noget liv efter døden, så hvorfor skulle jeg så tro på reinkarnation? Altså, men tanken er smuk, i hvert fald i buddhistisk sammenhæng. Altså, ifølge den klassiske reinkarnation, så handler det faktisk om, at man går ind i altet, altså ind i lyset hos Gud. Og det der med, at man bliver genfødt til gang på gang ned på jorden, det er faktisk en straf. Nej. Jamen, det tror jeg helt sikkert, man kan. Det tror jeg helt sikkert, man kan. Altså, jeg arbejder jo selv som det, der hedder Theta Healer. Og jeg kan godt selv blive lidt forbløffet over den måde, man kan ramme rigtigt på, når man fornemmer en energi fra en person, der sidder overfor, og man pludselig får den her fornemmelse af, at der er en anden til stede i rummet. Jeg ser dem ikke, men jeg fornemmer dem, og der bliver givet nogle beskeder eller nogle informationer, som jeg så egentlig bare... Jeg tager bare trospringet og siger, jeg hører det her, hvordan passer det ind i dit livshistorie? Jeg tror faktisk, at der er nogen, der har en nådegave fra Gud til at høre noget. Nej, det tror jeg ikke. Fordi jeg tror ikke på, at der er noget efter døden. Så hvorfor skulle man tale om noget, som ikke findes? Ja, på en måde er. Altså, vi er vel alle sammen bange for det, vi ikke kender, for det uvisse. Ja, ellers så er jeg, fordi jeg synes, at jeg vil gerne have et langt og godt liv. Jo ældre du bliver, jo mere forholder du dig til det spørgsmål. Både ja og nej. Altså, jeg vil ikke sige, at man skal romantisere døden. Fordi at døden kan også gøre ondt. Alle forældre er jo bange for at dø, og specielt skal dø for tidligt, ikke? Så på den måde er jeg rigtig bange for at efterlade mine børn. Den tanke skræmmer mig helt vildt, men selve døden og selve det, jeg kommer jo ikke til at opleve min egen død. Det er jo de efterladte, der oplever min krop som død. Men det, der sker bagefter, det er jeg ret spændt på. Nej, ånden er slukket ud, og det er fint. Nej. Nej. Sikkert ikke. Ja. Det kan godt være, der er noget efter. Jeg tror måske. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Inden for det her liv, så skal du leve godt, og hvad der gør dig glad, og gøre de ting, som gør dig lykkelig, osv. I det her liv, fordi jeg tror, det er lidt det der en sløse tankegang, jeg havde der med, at tænke sådan, okay, jeg har et liv mere, så fuck om jeg gør det godt i det her, så kan jeg bare rette op for det næste. Altså, det aner du ikke i din næste liv. Jeg tror på det evige liv. Og det tager jo, kan man sige, lidt af angsten af også. Men man skal ikke give op. Man skal blive ved med at tro på det. Man skal blive ved med at leve det liv, man nogle gange kan, så godt man kan. Jeg tror ikke, at der er et liv efter døden. Jeg tror, der er et liv efter livet. Jeg tror, at det som det hænger sammen. Jeg tror, det fortsætter i et kontinuum. Altså, jeg tror ikke, at der er de der død. Den der ende der. Den kan vi sgu ikke overskue os mennesker. At der er en ende. Slam, så nu er der ikke mere død på det. Det kan vi ikke rumme ind i hovedet.